Samir og Adil og Anas, der er på midtfløj. Det er pisse godt spilning af Brøndshøj Boldklub. Ja, det er det. Hold kæft, hold. Ja, sgu. Ja, det er sgu. Dommer står i vejen. Ej! Så jeg kunne have skudt det om. Ej, det er fjernbænd. Ah, der skal to. Ej, der. Ej. Og så har han den. Så er der ind over til Samir. Nej, det gør hun ikke. Videre og skruer. Et dårligt mål. Ja, så bare tag. Jeg har vel mig. Og videre og skruer rigtig godt. David har valgt. Og giver den til Anas. Måler kommer frem. David, nu til David. Igen. Og Dil. Ej, hånd. Og der. Og der er mål. Flot mål af Dil. Rigtig. Flot mål af Dil. Vi har fået lov til nogle bold. Der er der nu dommer. Der, Adil har bolden. Banker den ned. En flot mål af Adil. 2 gange. Han flyver som den. Vi er færdige. Vi skal møde dem. Og de løber. Og Anas er der. Ej, tæt på Anas. Samir tror, han er sej. Det er han ikke. Og Samir skyder. Nej, et skud. Der. Samir, man vil lave den. Hvad skal den blive i kampen? Er det lige meget? Ja, men det er vores hold, vi skal møde bagefter. De er narkoster. De er altid som kørende. Her, du filmer en. Jeg er træt af drikke. Jeg kan kolde den. Samir skrev sit første mål. Ja, Samir skrev sit første mål i sit liv. Dårlig karriere. Bolden bliver sat af. Og de får bolden. Jeg skal lige tage min her flaske. Det passer godt, gutter. Med hælden. Jeg tror lige, han er noget. Ja, det gør han sgu. Kampen er mellem Rosenhøj og Vælge 2. Rosenhøj stiller op under ugen. Der bliver taget en kast, og derude prøver med hovedet. Og den bliver sparket væk af Hvidovre. Den kan spille der. Og den bliver sparket væk af målmanden. Målmanden kommer frem.
Ja, det ser uheldigt. Dommeren står i vejen, desværre. Jeg kan ikke gøre for det. Ej, den bliver spillet. Dommeren står i vejen, jeg kan ikke gøre for det, desværre. 6 sekunder. Bolden bliver... Okay. Jeg må indrømme, at Hvidovre ikke har en chance for at vinde lige nu. Og vi er også på hjemmebane. Ja, Hjemmebane for fanden. det er hjemmebane for satan. Du skal blive givet over. Hvordan stopper man? Hvordan stopper man?